gør det Det ser som om ud, at den stopper. Nej, men vi skal jo knæppe i det. Kom bare. Det var god. I den, og så i et stik. Ja, men så tager den i kameraet. Det er lige meget, ja. Man prøver flere kopper. Jørgen blev lidt. Ja, vi tre. Det skal gå stærkt ud. Det skal gå rigtig stærkt, jo. Der står optagelse. Se, mand. Åh, Den skal man nok. Det er opskrevet i klassen. Ja. Det jeg siger, det er et lille bord. Nej, hallo, tallerkener skal jo stadig ikke flytte sig. Det bliver jo ikke bedre. Det er nemmere, hvis der ikke er så meget fint. Ja, jeg ved. Der er meget nu. Hallo, gør sådan der. Så stiller du helt derud. Den er Nej. meget stor. Det er meget, er stadig meget god. Ærligt, du godt kan lide. Okay, jeg prøver lige at optage den her gang. Du må til lærken. Okay, prøv lige med. Godt, kom. Okay, Okay. 3. Nej, så dumt. Det kan det gør vi. Det var nice. Det er et helt... Nu skal jeg sgu ind. Kan I se min? Bye.